Og så blev klokken 9:03. Her er det Danny Fobian, der byder godmorgen og velkommen til en top torsdag den 19. maj. Og jo altså en morgen, hvor jeg har besøg nu via direktør Bo Thorstensen. Det skal handle om fremtiden for Lundeborg Havn. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og jamen, som vi kender Lundeborg Havn, det er jo rigtig hyggeligt, smukt. Nogen vil nærmest kalde det idyllisk. Det kan man bare på sigt ikke kun leve af, vel? Nej, sagen er, at vi er nødt til at omstille os selvfølgelig med udvikling. Og Lundeborg Havn har jo sådan traditionelt været en fiskerihavn. Og fiskerierhverv er jo desværre har mange år været på tilbagegang. Så derfor så har der været en omstilling til, at vi skulle være en lystbådehavn, marina. Men hvad skal man sige, den traditionelle lystsejlads er også vigende. Ikke kun i Lundeborg, men overalt i Danmark. Det er sådan en ting for ældre mennesker. Der kommer ikke så mange unge til. Så derfor så er vi nødt til at omstille os endnu en gang og blive til noget nyt, og det er det, vi er ved at finde ud af, hvad skal være nu. Jeg holdt selv Sankt Hans på et tidspunkt i Lundeborg. Det tror jeg rigtig mange kender det fra. Og så var sådan en hyggelig søndagsudflugt. Men udover det, så er det jo mest sejlerne, der i virkeligheden indtil nu har brugt Lundeborg Havn, ikke? Jo, det har traditionelt været sejlerne, der har været på Lundeborg Havn. Selvfølgelig har vi campingpladserne, og de kommer selvfølgelig også på besøg. Men dem, som ligesom har været grundlaget for havnens økonomi, det har været sejlerne. Og det er det, vi skal prøve at finde en måde på, hvor at alle mennesker, der kommer på havnen, har en mulighed for at bidrage i gåseøjne. Det vil selvfølgelig sige, at de har mulighed for at handle eller shoppe eller spise eller få oplevelser eller på anden måde få et eller andet med hjem derudefra og så bidrage lidt til havnens økonomi på den måde. Og du har været så elskværdig at tage nogle store prints med af, hvad det er, jeres planer er. Og det hele er jo her. Det er jo så fantastisk, man kan lave det i dag med sådan noget design, ikke? Så man kan se, hvad det er, I vil lave. Og det kan man altså få lov at se senere, hvis man ser videoindslaget, det er inde på Diablo Play, så kan man også få lov at se det til tegningerne. Men det, jeg kan fortælle, det er jo altså et kæmpe helstøbt projekt. Da jeg lige så det, tænkte, det er jo sådan et helt feriecenter. Ja, det skal jo ikke være et civilisering. Altså, vi skal gøre det i dyb respekt for den her meget gamle og meget velholdte traditionelle havn, fiskerihavn. Vi har jo for eksempel det store pakhus, som er uhyre velbevaret. Der findes næsten ikke noget man til i hele landet. Og vi har faktisk et stort projekt i gang, hvor vi prøver at skaffe penge til at lave en istandsættelse af rammerne for det. Og vi skal i det hele taget sørge for, at vi ikke får spoleret stemningen derude. Det skal helst være den her hyggelige stemning af en gammeldags fiskerihavn stadigvæk, men vi skal have de muligheder, at folk de kan få oplevelser, at de kan lege ting eller købe ting, eller hvad det nu måtte være. En af de ting, jeg har fokus på nu, når jeg står og kigger på planen, ikke, det er, at der er sådan et kæmpe område, jeg skulle sige, lige midt i lystbådhavnen, hvor I simpelthen vil lave sådan et kæmpe grillområde med en kæmpe grill i midten, og så hyggelige bruger, man bare kan sætte sig ved. Ja, hvis jeg lige sådan må træde skidt tilbage, fordi man kan se på oversigten, og som man også senere kan se på videoen, at der er jo to havne i Lundeborg. Og den ene, det er den traditionelle fiskerihavn. Det er et gammelt anpartsselskab, som fiskerne har haft. Den anden del var en kommunalhavn, som kom til i 2002. Og de to havne har i virkeligheden indtil nu været drevet som to separate enheder. Og det første, vi gjorde, da vi skulle lave de her udviklinger, det var at få lavet en aftale med kommunen. Og vi har i dag en driftsaftale, så det gør, at de to havne bliver drevet som én. Vi har ens priser, ens forhold osv., og vi kan udnytte alle faciliteterne optimalt. Det, vi så har været i gang med her, det er at på initiativ af lokale beboere, at få skabt et stort, spektakulært grillområde på den runde ø i den nye havn. Og det er vi faktisk ved at lægge de sidste detaljer på plads med nu i weekend. Der vil vi have en stor arbejdsweekend, hvor frivillige møder op til at hjælpe med at få sæder og borde og så videre på plads. Og en af de ting, jeg ved, I også arbejder med, det er jo altså det her med at få mere handel, altså få flere muligheder, så når man kommer, så er det ikke kun en enkelt eller to butikker, man kan besøge, men der skal være mulighed for at lade sig inspirere rundt og shoppe, ikke? Altså, vi gør det, at vi sådan, vi kan komme afsted med det for at inddrage de faciliteter, vi har, og for at omdanne dem til, at vi kan være i spil som butik, eller restaurant, eller café, eller værksted, keramiker, det kan være det ene og det andet. Og så har vi netop fået udlagt en hel masse områder til stadepladser, så folk er velkommen til at henvende sig, hvis det er sådan, at de har lyst til at prøve kræfter med at have en stand på
Lundeborg Havn i sæsonen, og vi kan så, ja, vi sætter ikke grænser for, hvad folk de må handle med, om det er fra grøntsager til loppemarkeds ting, eller om det er kunst eller kunsthåndværk, eller hjemmenøgleri af den ene eller den anden slags. Så har man mulighed for at komme til Lundeborg og prøve det af. Og en af de ting, der er at sige, det er jo, forstår jeg, det er jo ikke fordi, der mangler folk på havnen. Det er ikke fordi, der er folk nok, men de efterspørger bare noget andet, end de gjorde før i tiden, ikke? Ja, det kan man sige. Altså, folk vil stadigvæk gerne være ved havet. Det er ikke sikkert, at de er sådan traditionelle sejlere eller turister på den måde, men at de bare vil komme der og nyde det og måske have nogle anderledes oplevelser. Og det er jo en udvikling, det er jo ikke kun i Lundeborg, vi ser det, men vi ser det mange steder, og man begynder måske at tilbyde udlejning af kajakker, eller man kan have vandsportsfaciliteter, eller man kan have dykning, eller man kan utrolig mange ting, som alle sammen relaterer sig til havet og oplevelsen af havet og havnen og det maritime miljø, men hvor folk måske kommer bare for en enkelt dag, eller har en anderledes overnatning, eller hvordan det nu kan hænge sammen, men stadigvæk sådan, at man udnytter havnen som det samlende område, hvor det er sådan, at de her maritime aktiviteter, de kan foregå. Og når jeg tænker på Lundeborg Havn, så tænker jeg på det her vidunderlige, rolige, idylliske sted, hvor man kan få pulsen helt ned. Og den der sang, Lasse Mathilde lavede om Lundeborg, den hænger nok stadigvæk ved, ikke? Jo, jeg tror, du tænker på Uwe Bager, gør du ikke? Nej, de lavede det der, kom til Lundeborg, Lasse Mathilde, den gamle sang. Nå. Ja, men nej, det er jo ikke, fordi vi synger den for meget i Lundeborg selv. Men det her med, at der er ro og fred, og det vil det handler om at bevare det vidunderlige miljø, der er. Altså også med alle de gamle ting fra gamle dage, men samtidig kommer noget nyt til. Ja, ja. Det vil indtil, det er jo altså, at hvor mange andre havne, da man holdt op med at bruge Beddingen, jamen, der lå man den forfalde, og til sidst så rev man den ned. I har gået den modsatte vej, ikke? Ja, vi har jo så gjort det i stedet for og lade den forfalde og til sidst forsvinde, så har vi sat den i stand, og vi har blandt andet fået lavet miljøtiltag, altså noget, som man kan opsamle spildevand. Og så har vi for eksempel fået lavet en vogn, så vi kan tage kølbåde op, og det gør, at vi kan tage skib op til helt op til 20 tons, og er altså service-minded hele året rundt, og hvis folk de er ude at sejle, og de lige har fået et tovværk i skruen og sådan noget, så kan de komme op med det samme i Lundeborg, og så sejle videre nogle timer efter, hvis det er det, der skal til. Og samtidig så prøver vi at udnytte den til, at vi kan skabe et lille miljø af vinterliggere. Vi har lavet en ordning, sådan at man kan ligge til en billig penge i Lundeborg om vinteren, og så har vi beding, så man kan få sit skib op, og måske istandsætte eller reparere, restaurere det. Og vi har lavet et lav, som driver det gamle bådværft, så der er faciliteter, maskiner og alt sådan noget. Og så har vi en lille, og vi håber selvfølgelig, voksne skare af skuder, der stævner sammen hver efterår, for at tilbringe vinteren i Lundeborg, inden de om foråret igen stævner tilbage til de havne, hvor de kommer fra. Så vi har sådan et lille miljø af mennesker, der bor og arbejder på havnen om vinteren. Men en af de ting, det jo også handler om, det er jo altså, at skiftende generationer har skiftende ønsker, og for at få de helt unge med, der er jo også indgået en aftale med Ore-skolen, ja, om, at de skal lave sådan et sejlcenter. Vi har Ore-skolen på havnen i forvejen, og det er vi meget glade for. De har både, de har matchracer, de har joller, de har jodbåde, og i øjeblikket holder de jo stævne for jodbådene derude, og holder arrangements og events på havnen osv., og vi er så i dialog med dem i øjeblikket for at prøve at skabe grundlag for at lave et sejlcenter på havnen, hvor dels der kan være grej og den slags ting, men også hvor man kan begynde at tilbyde mere professionel sejleruddannelse, og også på det brede plan skoleelever og så videre, som måske kunne komme ud og lære at snuse til det med at sejle og sejlsport og så videre. Så vi har ikke alene, hvad skal vi sige, en turistmæssig del, men også en mere professionel del, hvor vi dels har det med de gamle skibe, men også de mere moderne og unge sejlere, som vil ud og prøve kræfter med sejlsport. Og så kender man jo blandt andet fra Eriks Hale, jeg tror, det er det mest solgte postkort i Danmark, de her gamle lysthuse, man har nede på stranden. Og det er jo ikke det samme, men alligevel nogle små, hyggelige huse, I også gerne vil i gang med at opføre, de såkaldte grejhuse. Ja, vi har lavet en ansøgning til kommunen om at få lov til at opstille nogle grejskure, og det vil vi gøre imellem, hvis man kender Lundeborg Havn, så ved man, at der er en bro rundt langs glaciet indvendigt i havnen,
Og der vil vi sætte grejskuerne op imellem broen og glaciet, sådan at de ligesom rammer havnen ind. Og så er det mulighed for at købe sådan et skur igennem havnen, så det er ens eget skur, der så er opstillet efter nogle bestemte regler selvfølgelig. Og så har man mulighed for at opbevare sit grej og hvad man nu ellers skal bruge der i skuren. Og det er ikke forbeholdt sejleren, det er alle mennesker, der kan komme og erhverve sig sådan en skur, hvis man skulle have lyst og behov til sådan noget, og så skabe et meget mere aktivt og meget mere divergerende miljø på havnen. Det lyder altså sådan, der er gang i rigtig mange spændende ting. Jeg skal lige sige, nu har de forskellige medier jo hver deres force. En af de ting, vi mangler på radio, det er jo billedet, og til gengæld har vi vores site, diabloplay.dk, og der kan man altså lidt senere se interviewet med Bo, og der har vi også den her store, du har printet, har været så skvært med, sådan en stor, flot masterplan på, hvad er det jeres vision er med havnen i Lundeborg. Jeg synes, det lyder rigtig spændende. Det er jo ikke det hele, der lige bliver overnight, men det er nogle rigtig, rigtig spændende perspektiver, der ligger i det. Jeg vil godt også sige tak til besøget Bo Thorstensen, der er direktør på Lundeborg Havn. Mange tak, og held og lykke med det hele. Jamen, tusind tak, fordi jeg måtte komme.